Hej og velkommen i dag til Popcorn Challenge med vores dejlige popcornmaskine. Ja, det er noget, vi selv har fundet på, eller vi ved ikke, om andre har lavet det. Men det var, at vi popper popcorn. Så jeg har i hvert fald ikke set nogen, der har lavet det. Nej, så tager vi en popcorn i munden, så skal vi sige rød med fløde. Og til sidst, Bare for at gøre det lidt svært. ja, og til sidst, når der er en, der ikke kan sige rød med fløde, så har han tabt. Nå, hvordan virker det? Kom nu. Ja, Sådan. tager man låget af. Så tager man en. Så tager man låget af. Og så kan man få sådan en fine cap herude i siden. Der er også et bagvand, og du kan alt det. Og du kan også, ja. Det man skal gøre, det er, Popcorn. du har popcornkornene. Når du så låget af, du kan også bare tage den her af, hvis du vil. Så kan du hælde den ned i det her dejlige hul herude. Og Ja, skal mange i. Men jeg hælder lige noget på den der. hvad? Hold lige op. Ja, men jeg gør det. Nej. Og ja, husk, at I skal ikke fylde den helt op. Det har jeg egentlig lige været klog nok til at sige. Og herude i en side, i den her side på min, så her tænder man, så okay, her tænder man, så der kommer dejlig varm luft. Nej, det skal gøres på en rigtig god måde, så man faktisk gør det. Du skal fylde låget halvt op. Det er rigtig godt at gøre. Ui, Magnus! Nå, det er også halvt. Der er ikke så meget tilbage til, at stopper. Vi tager ikke super meget, for så meget skal vi heller ikke. Vi tager ikke super meget, vi kan ikke nå det hele. Vi skal være den der. Ja, det kan I se. Og det kan jeg så ikke. Så putter I låg på. Jo, det kan de. Ja. Der er sådan en ting, man noget. Skal vi have et låg her, så det ikke går ud over det hele? Jo, her. Nej. Den smider den ud. Nej. Den smider her. Ja. Den lige den ud i posen. Ja. Jeg har hørt en, der hedder Malte, som går i vores panelklasse. Han vil gerne smadre sin mobil, fordi han aldrig prøvet at smadre det før her i år, når vi er 12. Jeg har lige smadret min igen. Om bag. Jeg har lige smadret min igen. Og det skete også, da du kom ind, John, da du prøvede sådan der. Det kan jeg sgu da ikke huske. Du var med og sagde, dreng eller den pisse lort. Nå, det kan være lige meget. Åbn den der. Nej, jeg gjorde det ikke med telefonen, men det gjorde sådan her. Der er stadig på. Det gjorde det uden at tage. Hold da kæft. Nå, det var fordi jeg tabte min telefon. Før. Nå, det var godt. Jeg tabte min telefon. Der er allerede lidt i. Der er allerede lidt sådan i. Det er lige meget. Vi har lagt det ud. Og det er også sådan noget ting på den der, det der var her. Nå. Tykomi, ja. Men Nå, ja. tilbage igen. Nu starter vi. Så skal du gå ud over det. Nej, jeg er lige åbnet på låget. Du skal ud over det hele. Nej, det tror jeg ikke kommer til at ske. Afstår jeg bare, fordi jeg kigger på mig. Det tager lige lidt tid. Nu begynder de sgu at poppe. Nu begynder de at poppe. Så kan popcornen lige måske. Hold da kæft. Der er fuldt med den her. Han bruger sådan en. Hold da kæft. Hold da kæft. Det er over lige. Nej. Der er ikke motor. Motor. Og den er tilskidt. Så lov af. Så er jeg lige nede i maskinen. Kommer den ikke op? Luk.
begynder allerede dejligt at blive stoppet, ikke også? Jeg er ikke slukke. Nej. Vent lidt. Sådan, mand. Og nu er vores popcorn færdig, og vi skal vi se, om den kommer ned på luften. Kom her. Sådan, mand. Jeg skal begynde med at spise. Du glemte salten. Nej, der er salt på. Nå, fedt. Det burde Vi skulle sige rødgrød med fløde. hver gang, og det er popcorn challenge. Så hver gang vi tager ind i munden, skal vi sige rødgrød med fløde. Ja. Det bliver meget nemt for os. Ja. Så vi skal se, hvem der kan få flest. Jeg tror nok, det er mig. Ja. Jeg går helt højt, okay. Rødgrød med fløde. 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 Jeg føler mig lidt forvirret. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Hvad er det, vi skal sige? Rødgrød med fløde. Hvad? Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Lige nu, der kommer lige en tæller på lige nu. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Kom der god kære, mand. Jeg kan prøve på her. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Jeg plukker frugt med en frugtplukker. Jeg plukker frugt med en frugtplukker. Og frugt med en frugtplukker. Rødgrød med fløde. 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 Jamen altså, Det var mig, der vandt. det var mig, der vandt. Nej. Det er fordi, at mor ringede også. Og så spiste han den alle sammen. Ja, Men lige nu kommer der en tæller på, hvor mange jeg har spist. Vi er ikke sikre på, hvor mange han har spist. Så lige pludselig får han bare sådan en helt masse mælk. Ja, du snyder. Du diskvalificerer. Men her kommer der... Skal vi sige, der kommer en tæller? Ja, der kommer en tæller på, hvor mange jeg har spist. Det her må man fandme øje med. Lige der. Det skal være der. Ja, der. Eller måske der. Bare her. Lige der. Der kommer der en tæller på, hvor mange jeg har spist. Ikke ham. Men resten af vores popcorn, vi er glade for, at I så verdens... Vi kan lige se tak. Vi er glade for, at I så verdens kedeligste popcorn challenge. Gud, kan du tage den igen? Men Tak, Gud. jeg vandt, så jeg spiser lige resten af det her stærke på. Nej, det vil jeg også. Her, Gud. Værsgo. Værsgo, Gud. Vi skal spise... Jeg synes, vi tager masser. Jeg tager resten, og det er noget med... Du tager mega langt. Okay, så skal jeg nok tage mere. Kom her. Vi deler. Gud, du taber alt på jorden. Det var din spasser, mand. Okay. Kom nu, jeg skal have lidt mere snud. Okay, vis den lige. Ja. Og det er noget meget stærkt, når hvis du tager rigtig meget af det, kan det måske godt smage lidt. Jeg har ikke smagt. Okay, 3. Det kan måske godt smage lidt af harbonado, hvis du tager alt meget. Okay, 3, 2, 1. Men altså, tusind tak for at I så med. Vi er meget glade for at I så med. Går det med vilje, eller hvad? Nej. Tusind tak for at I så med. Jeg håber, I kunne lide popcorn. Nej. Ja. Tusind tak for at I så med. Jeg er ret. Jeg fik tidligere. Tusind tak for at I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Popcorn challenge. Hej. Det var det.